I morgen går det løs igen. Gabriel Littmann, den store digter, er vendt hjem og skal fejres i morgen. Han fylder 50. Som om det var et kunststykke at fylde 50. Så træffes vi. Jeg skal da også. Kommer din mand også? Ja. Politikeren? Nu skal han jo også være minister. Ja, han gider. Hvad mener du? Du taler om en mand, som du ikke kender. Undskyld. Erland. Inden jeg gik hjemmefra, havde jeg en lang samtale med ham. Det var derfor, du måtte vente. I dag har jeg gjort mig fri. Jeg råder nu over mig selv. Betyder det, at du nu... Ja. Du sagde, at min vej aldrig kunne blive din. Jo, Erland, det kan den. Jeg vil fra nu af helt og holdent være din. Jeg drømte noget i nat. Hvad drømte du? Jeg sprang nøgen gennem gaderne med et kobbelt hunde efter mig. Da de indhentede mig, vågnede jeg. Det gik op for mig, at vi to var ganske alene i verden. Giv mig din mund. Din vidunderlige mund. Hvor går vi hen nu? Hjem til dig.